Det kan jo være, at det er et drabspil. Ja. Men hvis det er til yoghurt, det er noget, der kan til at sætte ud. Ja. Har du det? Jeg er ikke godt det. Så når fanden var... Jeg tænkte bare, hvordan det skulle blive for den her. Og jeg kan bare ikke sige, et stort så fint. Hej. YouTube. Det er mega sygt. Min første video. Så selv Spændende at se, hvor mange subscribers jeg får i alt. Hvor mange views jeg får. Og jeg snakker med en på Skype. Emil. Og jeg ved ikke, om man kan høre mig. Kan du det, Emil? Ja. Okay. Og du ved vel godt, jeg er i gang med at optage nu. Ja. Det havde du nok også allerede regnet ud. Og jeg vil snakke lidt over en halv time. Men kom op med stedet, hvis du kommer helt op. Det er klar. Hvad med så lige at den der til at stå åben, så jeg kan se om den så bliver... Hallo? Og der var den der lille det her tilfælde. Og nå, så skruer jeg den. Ja. Okay. Wow, scary. Det er fint. Wow. Der skal ikke så var det hjemme, men hun døde. Stå bare. Og jeg hader, når det her det sker. Spawning. Jeg har min computer på engelsk. Den prøver jeg nok ikke. Eller jo, det gør den nok. Jeg har ikke været så godt. Jeg håber, at jeg kan få mange subscribers. Så... Og nej, jeg er ikke sur eller noget. Jeg håber, jeg er bare i... What the heck? Okay, første gang det sker. Det håber jeg virkelig Jokebox så kan forklare. Så er det bare det, kan jeg så få den lukket. Det er spændende. Ja, undskyld, hvis min computer den er sådan lige lidt dårlig. Jeg tror faktisk, jeg har en fjernsyn her. Wow. Nå, men... Jeg kommer tilbage igen, når jeg så har fikset det her problem med Jokebox. Håber jeg i hvert fald. Så jeg har igen. Nu bliver det. Jeg har været Ja, okay, det gør jeg. Ikke 95. 58 medier. Hvis tror jeg har været men jeg har ikke spændende. Mit kunst det ikke eller det skulle være så fordi der ligger ekstra og ja, så kan jeg endelig komme ind og spille Jokebox igen. Hvad?
I ved godt, jeg filmer det. Jeg tror nok, det er 10. gang. I kunne skrive det nede i kommentarerne, hvor mange gange det er antaget sagt, at jeg filmer. Og jeg har mest bygget ting, så I kunne også skrive, hvad jeg kunne bygge. Men jeg bygger altså ikke kreativt. Ellers så bruger jeg mega cheat i single player. Og så hvis jeg nu skal gøre det i survival, så kommer jeg til at cheat mig til. Helt ærligt. Okay. 30 mods. Kom bare lige pænt meget. Jeg kan ikke indtage hjemme til det. Jesper, hvordan fanden vi starter de der diamond. De kom bare i spawn. Har du fået det? Ja, de kom bare lige pludselig i spawn. Altså, der var en person, som at der var ved med at smide dem af pommeren til i spawn, hvor jeg så fik de der sådan diamantblocks. Det kan godt være, at det er mega dumt af personen. Men jeg kan ikke huske, hvad personen hedder. Nej. Hvad, Emil? Ej, der var ikke så. Jeg tror, hvis jeg vil pause den, og så vil jeg så komme ind og vise jer de forskellige mods. Ja, det er også lige her. Og ellers så vil den også komme til at stå i beskrivelsen. Wow. Det er min YouTube-film. Fik han så trykket? Ja. Siger, hvad jeg fik trykket. Nå, det kan I så også skrive i beskrivelsen. Nej. Jeg mener kommentarerne. Vi laver et pisse fra, hvad der er. Det er en der mere. What? Jeg bygger pause. Tak, man. Det sker bare ikke for mig. Hej, så er jeg her igen. Og jeg tror nok ikke lige, at I må forsøge i penge med. Ja, jeg har ingen anelse, hvor jeg er lige nu. I bruger min mods, man har. Hey Emil, kunne vi ikke også godt vise dem, når nu kommer til at se min film her vores hus? Emil! Bum! Læg. Kunne I egentlig også godt forklare mig, hvad at... Hvad det er for et bogstav? Eller det der? Eller det der, mener jeg. Eller det der. 3 snakker. Hvis du kunne forklare mig, hvad det er for nogle 3 bogstaver er, så ville jeg være mega awesome. Og jeg skal også nok skrive det i beskrivelsen, de der 3 forskellige bogstaver.
Og måske er det lige en god idé at sætte den her ting ned. Fra hyperfart. Ned til lige 100%. Eller I kunne også prøve at give mig en udfordring. Jeg var med. Hvad min følsomhed den så indtaget som slå på. Og jeg gider ikke slow motion. Så jeg sætte mega høj over hele vejen rundt. Men ellers, hun vidste hun så må gøre det. Det er jo ikke et stort tårn. Det er en fejl. I en ødelagt. Ja, og måden jeg har fået fuld diamantrustning på. Der var en, der kom hen til spawn, og så bare over. Altså, så var bare diamantret det hele. Og så har jeg så også ude og vandre lidt. Hallo, det der lidt også. For at kunne se, hvor han ellers også har smidt diamantblocks, men altså, den eneste mod, som jeg overhovedet har på, der ligger mange der rundt om i mig. Det er X-ray. Jeg skal prøve at spamme. Og det er jo, jeg spammer. Er du spørger, eller hvad? Ja, jeg skal ned, så du ikke kan klare, eller hvad? YouTube. Vi ses. Det er en rustning på.